Spinoza, for dem af jer, der ikke ved, hvem det er, Spinoza var en tryllekunstner, som døde for 3 år siden, og han var en mægtig tryllekunstner. Uforvilligt, synes jeg. Jeg synes, han var monstergriner. Han optrådte meget på varietéer og rundt omkring i Europa med sit store Spinoza-show, og han var dansker som det første, og han var... Jeg synes selv, han var meget morsom. Jeg kan lige beskrive, at han havde sådan en ordentlig vomming. Du lukker røven. Han havde sådan en ordentlig vomming. Han havde en virkelig stor vomming. Jeg så ham... Jeg stiftede kun bekendtskab med ham, da han var måske 70 eller sådan noget. Han var meget gammel, da jeg så ham, og det virkelig gjorde ham endnu sjovere, synes jeg. Han var stor vom, så havde han mega flapører, ikke? Og så havde han et tissehul i sine bukser, der var så stort her. Uden pis, det var sådan her. Med pis var det sådan her, ikke? Men uden pis var det der. Det så meget mærkeligt ud, ikke? Og så havde han sådan en stil, som var sådan lidt underlig. Folk, de vidste ikke rigtig, hvad fanden der skete med ham der, ikke? Og de gange, hvor jeg så ham lave noget, så lavede han noget med det her kardus-papir, som han snakkede meget om. Og det har jeg så trænet enormt meget på, for jeg synes, det var super sejt. Og det var sådan, at når folk spurgte Spinoza, kan du ikke vise sit trick? Så vil han typisk sige, det er egentlig ikke rigtig et trick. Det er mere en form for behændighed. Det går i al sin enkelhed ud på at vise et halvt 100 genstande inden for få sekunder. Ikke genstande i den forstand, der er ikke noget at sidde og glæde sig til. Vi starter ganske simpelt med en harmonika. En vifte til damerne. Et kirkevindue i rundbuestil. En brødbakke, et rullebræt, en kokarde eller en rosette. Og en hat til damerne. En fransk trappe, en spiraltrappe, en rulletrappe. Og en hat til damerne. Man skal bare skynde sig ganske langsomt. Så har man en sukkerskovl. Er man officer, skal man bruge sig på epauletter. Er man madfingerfærdig, kan man lave en haspibe. Og en hat til damerne. Gør man således, så har man en paddehat, en pokal, en bænk, noget andet, og en hat til damerne. Er man madfingerfærdig, kan man lave en faldskærm. Er man biskop, skal man bruge en bispehat. En stjernekikkert, et anus og en anuskikkert. Og en hat til damerne. Man skal bare skynde sig ganske langsomt. Så kan man lave... Man skal bare skynde sig ganske langsomt. Så laver man en kasserolle. Der var engang en mand, der sagde, at han hellere ville have en kasse øl eller en kasserolle. En piccolo-hat, en dronninghat, en fægtemaske, en stomipose og en hat til damerne. Er man madfingerfærdig, kan man lave en kinesermand. Et cykelstyr og nogle rigtig store Oldenborg-bryn. Og en hat til damerne. Er man madfingerfærdig, kan man lave en postkasse. En flyhangar, en dommerparyk og en hat til damerne. En smadret havelov, et statue af Marianne Jelved, en aprikosbasser og en hat til damerne. En der hedder Cecilia, en der hedder Adam med et stykke lov og en hat til damerne. En buttplug op i røven og en hat til damerne. Alt sammen lavet med til kaduspapir.